prøve at sætte nogle ord på, hvad du synes, du får ud af netværksmødet? Jamen først og fremmest får jeg en masse energi ved at møde andre erhvervsdrivende i Helsingør, og man får en dejlig fornemmelse af, at folk rigtig gerne vil, at der sker noget i vores by. Og det synes jeg, det giver energi, og det giver optimisme. Jeg synes, det var rigtig spændende. Jeg fik nogle gode dialoger med dem, jeg sad ved bordet med, og de gav også mig nogle input. Jeg arbejder inden for kultursektoren, så det er meget relevant for mig at komme ud og snakke med folk fra andre sektorer. Jeg har fået nogle super spændende refleksioner, diskussioner med mig med det bord, hvor jeg har siddet omkring de her forskellige bolde, vi blev bedt om at prioritere i virkeligheden i forhold til, hvad der skulle ske fremadrettet. Og man kan sige, som repræsentant for uddannelse, så er jeg jo super glad for, at uddannelse rent faktisk var det område af alle, som de fleste gerne vil snakke om. Jeg synes faktisk, det har været rigtig godt. Jeg synes, det har været en fed måde at facilitere på, og så synes jeg, det har været sjovt egentlig at komme rundt om de forskellige, altså ved vores bord, vi fik talt om de forskellige prioriteringer og det ene eller andet. Vi var ret enige, så det var ikke særlig svært. Men det har jo været en ny form i dag, og hvad synes du om den form? Jeg synes, det var super godt. Jeg synes, det var en god måde at få talt med folk på en anden måde, at få nogle andre vinkler ind. Og jo også selv at se noget, som jeg ikke har set, fordi jeg hører, hvad de andre synes om lige præcis de her problemstillinger. Jamen, jeg synes, det har fungeret rigtig, rigtig fint. Både strukturen ned over mødet i forhold til med bordformand og med bolde, der skulle op, og hele synliggørelsen af, hvad er det egentlig, vi vil med netværket. Jeg synes i hvert fald, at jeg går hjem med en tydelig retning på, hvad er det, der skal ske næste gang, og hvorfor er det egentlig, vi er samlet i forhold til det her netværk. Det skal jo lige finde sin form, men jeg synes, det var en fin måde at prøve i hvert fald at rammesætte den dialog, som vi gerne skulle have på de her møder, så der kommer noget konkret og konstruktivt ud af det. Det er jo noget af det, vi taler om i Helsingør. Vi måske ikke er gode nok til at bakke op om hinanden. Er sådan noget som det her, synes du, det er vejen frem? Det giver en fornemmelse af, hvad der foregår. Det giver en fornemmelse af, hvad vi kan bruge hinanden til. Og man kan sige, lige på den korte bane, jamen der er vejen frem jo nok. Og huske på, at mange leverandører kan få os helt lokalt. Vi behøver altså ikke til København for at få folk, der kan hjælpe os med forskellige ting. Og det er alt fra håndværk til revision og advokatvirksomhed og forskellige andre ting i forhold til virksomheder. Vi kan få det meste lokalt. Vi glemmer det bare nogle gange. Næste tema. Det må jo være lige noget for dig. Det handler om kulturen. Hvad forventer du dig af det næste møde? Jeg håber i hvert fald meget på, at de andre aktører i det her netværk også kan se selv en interesse i at bakke op om kulturen, så de simpelthen kan få nogle vinkler på, jamen hvad betyder det egentlig for os, at der er den store satsning på kulturen i Helsingør. Vi er så heldige i Helsingør, så vi har dels nogle fantastiske institutioner og nogle rigtig gode samarbejdspartnere og et hav af frivillige foreninger og ildsjæle, som gør, at kulturlivet i Helsingør er altså, det er oppe i nationalliga. Og det synes jeg, vi skal blive bedre til at udnytte og til at brande.